Ja, velkommen til TV Glad, der fugle kigger der. Og her er de store drenge med deres legetøj. Så kommer der en ung servitrice og servicerer. Vi er taget på Fyrbrovej i Nordby Skagen, tæt på det mondæne Hvide Fyrvej. Og det er en matrikel, hvor der lige har været set guldjæg fra. Og vi kan jo kigge rundt på det nye drivhus, der snart kommer op. Og på de flotte huse i nabolaget. Tak for i dag. Møs, møs.